Undervisningen den foregår med 120 timer. Der er et meget højt fagligt niveau på Hårby Efterskole. Man kan godt mærke, at man er kommet videre fra den 9. klasse. Man skal ikke komme her bare for at have et år for at sove. Det har de også sagt fra start af i skolen, at hvis man ikke vil lave sine lektier, så er det ikke her, man skal gå. Good morning, class. How are you this morning? Fine. Good. Hvis man er elev på Hårby Efterskole, så skal man have 3 fremmedsprog. Og som det er nu, så har vi jo almindelig engelsk, Cambridge engelsk, 10. klasses tysk, Cambridge tysk, fortsætter fransk og spansk. Today it's time for you to practice your oral skills. So I've given you some oral topic cards. You can choose the subject yourself. But what's important is that both of you end up talking, obviously, in English. Cambridge engelsk, det er en lidt speciel måde at have engelsk på, fordi vi bare forbereder os til eksamen. Og der øver vi nogle helt bestemte færdigheder. Så man træner sådan set hele tiden for at kunne bestå den her prøve, som bliver sendt fra Cambridge University, og som jo også bliver rettet. Alt hvad eleverne laver bliver rettet i England. Alle de ting, man skal lære til eksamen, dem kommer man igennem på 1 time. Ja, wir machen jetzt Schluss damit. Vielleicht machen wir später weiter. Da steht hier, nach einem Tagesausflug kamen sie zum Campingplatz zurück. Plötzlich sahen sie, wie 2 Jungen aus ihrem Zelt liefen. Erzählen Sie, was weiterhin geschah. Og derudover er det også en del af efterskoleopholdet her på Hårby Efterskole, at man er på udveksling. Så det er sådan en uge hvert sted, og alle elever skal bruge engelsk som udvekslingssprog. Når de har været der en hel uge, så begynder du at tænke på engelsk. Det er meget underligt. Man lærer rigtig, rigtig meget af det. Lærerne er rigtig gode til at få idéer fra hinanden og give idéer til hinanden. For det første er de rigtig gode til at nuancere sig og ikke komme med det samme, og de er altid velforberedt til timerne. Dankeschön, das war super. Ihr habt einfach das gut gemacht. Man bliver meget motiveret i timerne, fordi der også bliver sat store krav til en. Det er egentlig ikke så krævende. Man skal bare få lavet sin lektier til tiden.